fra ende til anden. Denne uges dis går til den begivenhed, at de danske oprindelige Muhammed-tegninger af Kurt Vestergaard nu ryger på auktion. Og der er givet meget store startbud allerede, op imod 1,5 million kroner. Der er en person fra Katar, som har ringet til galleristen og sagt, når nu jeg vinder de her tegninger, hvor kan jeg så hente dem hen? Ikke? Og det jeg tænker, det er, de her tegninger, de bliver opkøbt af nogen, som vil destruere dem. Ikke? Og for mig er det en kæmpestor skam, fordi det her er kulturel national arv, og de her tegninger burde være på vores nationalmuseum, og hvis det er for usikkert, så i vores sikrede parlament i Vandrehallen, for eksempel. Hiss og diss. Nylig feirer vi Samenes dag, 6. februar.